Jeg vil nemt kunne finde alt det info, der vedrører mig. Jeg vil læse alt det nye det samme sted. Jeg vil gerne se mine karakterer. Faglige idéer vil jeg nemt kunne dele med mine medstuderende. Jeg vil se en kalender, der minder mig om alle mine aktiviteter på uni. Og jeg vil gerne undervises på Moodle. Jeg vil også sende beskeder til andre studerende. Moodle skal være undervisernes talerør til de studerende. Jeg vil dele billeder. Og jeg vil dele andre filer. Alt dette handler om samarbejde, struktur, kreativitet og brugertilpasning. Det er det nye Moodle.